Så ud og ringe. Spiser aftensmad her klokken halv et. Spiser aftensmad. Går i seng igen. Og ligger og hygge. Jeg har sådan noget høfeber i kløer, min næse og øjne og sådan. Og det gør det hele året. Det er sådan noget billigt grisekød. Det er 10 kroner. Fyldt med vand. Så er det altså lidt svært at stege sådan noget. Fordi det er fyldt med vand. Jeg tror ikke, man skal fryse. Jeg tror ikke, man skal fryse sådan noget. Bruger det med det samme. Når man fryser den op, så er det sådan hele vops. Så det er faktisk lidt sult. Jeg kan også spise noget nu. Så spiser bare. Det er ikke værd at gemme. De skal spises nu, de der billige grisebøffer der. De spises nu, og jeg har smidt ud. Nej, det er ikke noget, der man skal gemme. Det er ikke noget, man skal gemme til i morgen, det der. Så. Sandt. Og fuldsovs. Så, jeg tror, man skal spise det med det samme, det der. Det er også noget super billigt kød der. Så det er ikke sådan, fordi jeg har det dårligt, der står bare høfeber, lidt hovedpine og det kørende næse og øjne og sådan. Der skulle også være meget græspollen i luften nu. Så der også bliver pulser også, fordi der har været varmt, du har helt koldt. Så jeg har taget en ekstra dyne på min seng. Så men husleje er det der, jeg skulle tænke. Så jeg skulle gerne være mere. Jeg skulle gerne være mere indhold i ens liv, end at bare betale eller ens husleje. Og afdrag på gæld og sådan nogle gange, ja, må det være godt nok. Det er super vigtigt. Jeg kunne godt ende som tænker jeg, hvis jeg nu bliver hjemløs. Så det håber jeg ikke. Så man får sparet nogle penge op. Man får sparet nogle penge op i banken, så står. Hvis det hele går dårligt en gang, så mindst jeg har 20-30-40.000 i banken en gang. Så lad os sende os ind og spise det. Helt store spise her. Så det er ikke noget godt kød i hvert fald. Så. Jeg har også noget stik flæs, det tror jeg næsten jeg smadrer ud. Det lugter svært at stege og sådan. Jeg har et par pakker stik flæsk. Nu vil jeg også bare koge nogle ris en gang, og så prøve at stege dem og lægge mor på. Så lad os spise.
Så er det sådan noget super billigt pissekød. Jeg har ikke lyst til at snakke, fordi det der høgfeber, jeg skal også prøve at spise det her, skal det ind i min mund. Så, men det kan jo spises. Der er i hvert fald kommet rigeligt salt på. Hvis jeg bider mig i tungen med det her. Jeg vil slukke kameraet, så vil jeg spise det her. Så vil jeg gå og trække igen.